Må man gerne selv lave kloakarbejde? Må man gerne selv grave lidt på sin egen grund i forhold til at etablere noget kloak? Jeg har inviteret Jens Ole Mortsen fra Sikkerhedsstyrelsen, som jo altså er myndighed på hele kloakområdet i Danmark. Og hvordan er det nu med kloak og sådan? Må man gerne selv arbejde med det? Det korte svar er nej. Alt, hvad der vedrører kloakker, det er autorisationskrævende arbejde, og der skal du have fat i et autoriseret kloakfirma. Slut brudt, kan man sige. Ja. Der er ikke så meget. Det, du må selv, det er, du må skifte din vandlås og din afløbsinstallation fra din håndvask eller din køkkenvask til den måfe, hvor den faste kloakinstallation, den er afsluttet. Der kan sidde i væg eller i gulvet? Det kan være i gulvet eller i væggen. Ja. Derhen til? Derhen til. Der begynder ikke den faste. Der begynder, ja, den faste. Der begynder den faste. Så selve vandlåsen, den kan man godt acceptere ikke er en fast installation? Ja. Okay. Den må du gerne selv skifte. Okay. Hvordan så i forhold til, nu snakker vi det her orange rør, altså gravet ned i jord udenfor. Ja. Må man gerne lave gravearbejde, før at kloakmanden kommer? Du kan godt lave gravearbejde, men selve etableringen af kloaksystemet, det er autorisationskrævende. Så hvis man har en aftale med den kloakmester om, hvad der skal graves, så kunne man godt for eksempel spare kloakmesteren for det gravearbejde og selv gå i gang med spaden og lægge den grøft, der nu skal til, og så kan kloakmesteren komme og overtage derfra, ja, lægge rørene, og måske kan du også få lov at grave på igen sig selv. Det er efter aftale med kloakmesteren, ja, fordi rørene skal være etableret og fikseret af det autoriserede kloakfirma. Godt. Så der kan man ikke for eksempel selv lige etablere rørene og så få en kloakmester forbi og godkende det? Nej. Det var et nej. Gravearbejdet kan man til nøds godt få lov til. Det kan man til nøds, ja. Jeg håber, du fik svar på de spørgsmål. Hvis der er nogle detaljer omkring det spørgsmål her, du ikke har fået svar på her, så har vi også en artikel på handyman.dk om området. Velkommen omkring handyman.dk, hvis du har andre spørgsmål. Der er omkring 3.000 artikler derinde, og tak fordi du lyttede med. Thank you.